Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skråbånd, og det her er fredagsvideoen. Det her jeg om fredagen lige viser dig et lille tip til syning eller tilskæring, så hvis du har tid til at sy her i weekenden, så har du lidt at arbejde med. I dag der har jeg syet sådan et par syprøver til dig, og vil vise dig, hvordan du bruger et bredt skråbånd som det her til oplægning, så du bruger det simpelthen i stedet for en belægning, for eksempel i kanter, der sådan er rundet, og derfor ikke bare kan have en almindelig ombukket oplægning. Så der kan du gå ind og bruge sådan et skråbånd. Du kan også bruge det som en designdetalje, som du kan se her i videoen, og på bloggen, og simpelthen sætte en kontrast ind, som jeg har gjort her i prøverne, og bruge det som en effekt i dit design. Så der kan du også bruge sådan et bredt skråbånd. Men fidusen er, du klipper et bredt skråbånd allerede som om det er en belægning, og så kan du sy det på forskellige måder, og det vil jeg vise dig, hvordan du gør. Så det vi skal se på i dag, det er hvordan du bruger et sådan ret bredt skråbånd som belægning, når du laver oplægninger. Så du behøver ikke altid at lave en belægning, der er en præcis kopi af det nederste her af tøjet, hvor det skal lægges op. Det kan også være et skråbånd, og fidusen ved et skråbånd, det er jo, at de kan formes. Prøv at tage en af prøven her også. Altså du kan simpelthen forme det og strække det lidt og presse det i facon. Selvfølgelig til en vis grænse, men et skråbånd kan ret meget, fordi det har den her eftergivelighed og elasticitet, fordi det er klippet på skrå. Og det kan du bruge her i den her nederdel. Er det ikke så meget derfor jeg har valgt det. Der har jeg valgt det, fordi jeg gerne vil have stoffet her på indersiden og have det som en belægning for at designmæssigt hænge sammen med tittekanten her. Og fordi der er slisser, så når jeg går, så vil man kunne se, hvad der er herinde, og så synes jeg, det var en fin detalje. Så det kan være et argument for at gøre det her, men det kan også være en rundskåret nederdel, eller en anden kant hernede, som runder lidt, men som ikke runder så meget, at det er nødvendigt at lave en belægning i stoffet. Så vil man kunne lave et skråbånd og bruge det som belægning. Så det skal vi se på. Så der er forskellige syteknikker, du kan tage fat i, når du vil lave den her afslutning med et skråbånd som belægning. Så det, der er fælles for det, uanset hvad du gør, det er, at du starter med at klippe et ret bredt skråbånd. Og her der har jeg klippet det 5 cm, og så syr du det på din oplægning, din bundlinje, med 1 cm sømrum, og du syr det, så det er ret mod ret. Og det næste, du gør, det er, at du folder skråbåndet op over sømrummet, og presser det sådan, så det kommer til at ligge herud langs med stoffet, så det kommer til sådan at fortsætte. Og hvad du så gør herfra, der skal du til at vælge. På den ene prøve her, der har jeg bare foldet skråbåndet om og presset uden at gøre noget. Og på den anden her, der kan du se, der har den fået en understikning, for ligesom at holde skråbåndet fast til stoffet og være sikker på, at det bliver om på bagsiden og ikke kommer til at trække om på forsiden. Og om du gør det ene eller det andet, det kommer an på dit stof og hvad for et udtryk du gerne vil have. Hvis stoffet holder pres ret godt, og det gør det her faktisk, så behøves du ikke at sy understikningen. Hvis stoffet er sådan lidt mere, ikke sådan rigtig tager imod pres og damp og ikke rigtig vil blive i folden, så kan det være en rigtig god idé at sy understikningen. Og så kan du vælge at lægge op i hånden og gøre det med heksesting. Så de syder lige så fint heromme på vrangen. Og det der er med heksesting, det er, at de er helt usynlige omme på retten. Så der vil man ikke kunne se oplægningen, så det bliver en helt usynlig oplægning. Og det kan jeg godt lide, så det har jeg valgt at gøre over i min nederdel. Og fået sådan en helt ren kant hernede. Så der er ikke nogen synlige stikninger, synlige sømme eller sting på retten. Og herinde under foret, jeg har syet foret helt til her, og simpelthen lukket nederdelen med for. Men her indenunder, der er skråbåndet syet på med de her heksesting. Så det kan du vælge at gøre. Fordi skråbåndet er klippet på skrå, så travler det ikke her i kanten. Så du behøver ikke, man kan få den til det, hvis man tager virkelig hårdt fat med neglene. Men så travler den stadigvæk ikke mere end det der. Så du behøver ikke at overlokke den, inden du syr de her heksesting. Og det kan være en fordel, hvis stoffet er lidt fint, fordi så fylder en overloksøm faktisk. Og den vil du kunne komme til at presse igennem til retsiden, så man sådan kan se den hele vejen hen. Men det kommer lidt an på stoffet, hvad du vælger at gøre der. Og du kan også vælge at gøre, som jeg har gjort i neddelen, og simpelthen sy foret til i hånden.
herinde, så det er lukket helt væk, så man slet ikke kan komme ind og se sømrummet og stenene herinde. Det andet du kan gøre, det er at du lige kan presse den anden kant af skråbåndet om mod vrængen, så du lige får presset sømrummet om der, og så simpelthen sy det fast med en stikning. Den bliver synlig om på retten og kommer til at sidde lidt højt oppe, og det kan være en helt fantastisk detalje. Alt afhængig af hvad du syr, så kan det være rigtig, rigtig flot, og det der lige er prikken over i'et. Og når du så syr den, så er det med en kantstikning, der lige ligger 1-2 mm fra foldekanten. Så det kan du også vælge at gøre. Og så kan du kombinere de her lidt som du vil. Du kunne også vælge det her, jeg kan vise her. Men du kunne også vælge at presse det som her, hvor sømrummet også er presset ind i toppen af skråbåndet, og så sy det til i hånden, for at have en endnu finere afslutning. Og hvis du ikke vælger at sy for ned over de her heksesting, så vil det være en rigtig fin løsning at gøre som her, så simpelthen presse sømrummet om mod vrængen, og så sy det til i hånden. Så har du den flotte bagside, og stadigvæk de usynlige sting herom på retsiden. Så på den måde kan du kombinere de her forskellige syteknikker og forskellige sting, som det passer til dit stof, og så du får det resultat, du gerne vil have. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du kan se, hvordan du kan løse en hel masse forskellige udfordringer med de teknikker, du allerede kan. Jeg vil næsten vædde med, hvis du følger med her på bloggen, at du allerede kender de her forskellige sting og har set de her sømme, og formentlig har du også brugt flere af dem. Så ved at kombinere på forskellige måder, så kan du tage højde for forskellige stoftyper og forskellige sådan konstruktionsmæssige udfordringer i tøjet, som gør, at du ikke bare altid kan bruge den samme teknik. Så brug de sting, du allerede kender, og kombiner dem på nye måder, og så får du en hel masse forskellige valgmuligheder af syteknikker, som kan løse stort set alle problemer for dig. Så god fornøjelse med at lege med det, og du må have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen næste fredag til endnu en fredagsvideo.